Jeg hedder Karl Tommerup. I dag har jeg taget jer med i garagen, fordi at jeg skal lave en ny afsnit i serien, hvor jeg renoverer min motor. I videoen i dag, der skal vi gå igennem delene for at se, hvad der skal renoveres og skiftes. Der skal jeg nok forklare hvorfor og hvad jeg kigger efter for at se, om de skal det. Inden man overhovedet går i gang med at skille motoren ad, så skal man tænke på, om der har været noget galt, eller hvad der kan være sket. Det er der så ikke i mit tilfælde, men jeg renoverer den alligevel over vinteren, fordi jeg kører konkurrence. Allerede da jeg tager væsker af på motoren, når jeg skal have den af, der kan jeg se, om der er noget galt inde i motoren. Ved kølervæsken, der kan jeg se, at hvis den er klar, så er det helt fint, og hvis den er uklar, så er der kommet olie over i. Når jeg tager olien af, så kigger jeg efter 3 ting. De er, at hvis den er helt sort og klar, den må gerne være mørk i det, så er den helt fin. Og hvis den er mere grå, så er det fordi, at der er kommet kølervæske over i. Og hvis der er metalspåner i, små glimmer dutter i, så er det fordi, der er noget helt galt inde i motoren. Fordi der er noget, der gnider op mod hinanden og laver metalspåner. Så allerede når jeg har kigget på væskerne, så ved jeg, om der er noget galt inde i motoren. Det var der heldigvis ikke nogen af dem, der var på min, så derfor så skal vi bare i gang med at kigge på delene. Og selvfølgelig, når jeg skiller motoren ad, så kigger jeg efter, om der er noget, der er blevet blankt, eller har fået hakker, eller blevet skævt. Og hvis der ikke er det, så går jeg i gang med at tjekke delene igennem bagefter. Da jeg tog topstykket af, så noget af det første, jeg så, var, at der havde gået et eller andet løs, som havde ligget og lavet små mærker i stemplet. Og det er aldrig godt. Så her, der kan du se alle de små mærker, den ting, der er gået løs, har lavet. Her så kan du se et næsten nyt stempel, hvor der ikke er mærker i. Da jeg så, at der var mærker i stemplet, så noget af det første, jeg kiggede på, var topstykket. Som I kan se her, så er der også kommet mærker i den. Man kunne godt køre med den sådan her. Men i Speedway der er der rigtig strenge regler for, at man ikke må modificere og pille ved motordelene. Så det kommer jeg til at skulle skifte. Nu skal vi ind og se, om det, der er faldet af, har ødelagt cylinderen. Som I kan se her, så er der noget krydsmønster. Men det er bare honingen, så det må gerne være der. Når vi kommer lidt længere over her, så skal vi se, at der er mærker. Så der skal vi se, om jeg kan hænge i med neglen. Det kan jeg heldigvis ikke, så derfor så skal den bare ind til honingen. Nu når jeg har fundet ud af, at cylinderen ikke er ødelagt, så kan vi sende den ind til honing. Og så skal jeg skifte topstykket og stemplet. Men stemplet gør ikke så meget, for det skal jeg skifte alligevel. Noget af det, jeg kigger efter, det er udstødningsventilen. Og der kigger jeg efter, om den er blevet slidt skæv. Det er den her, ikke? Men så kigger jeg også efter sådan noget sort sod her, som sidder. Og det børster jeg også forsigtigt af med en messingbørste. Nu er vi kommet til koblingen. Det vi starter med at gøre, det er, at vi tjekker lejerne, for at der er noget galt med dem. Det ser der ikke ud til at være, og vi skiftede dem også sidste år, så de burde være gode. Så tjekker vi længden af de her fjedre. Så tjekker vi tykkelsen af metalpladerne og fiberpladerne. Og det gør vi alt sammen med den her skydelærer. Og så til sidst så tjekker vi, om der er kommet riller ind i her, som kan stoppe den for at koble ud. Men jeg har ikke haft nogen problemer med det, og der er ikke store nok riller til, at det kan være et problem endnu. Så det er helt fint. Du kan finde længden og tykkelsen på alle de her på en værkstedsmanual. Og dem kan du finde mange steder på nettet. Vi lægger et link til den nede i beskrivelsen, hvis du har brug for et. I værkstedsmanualen kan du også se alle mulige andre mål og tolerancer og alt muligt godt. Så derfor er de ret gode at have. Mens vi er i gang med koblingen, så skal vi tjekke de her metalplader for at se, om de er blevet skæve. Det kan vi se, om at den er blevet misfarvet på grund af varme. Det er den heldigvis ikke, fordi så vil den se lidt mere brun eller blødlig ud nogle steder. Så derfor så tager vi sådan et her søgeblad og kigger, om der er luft nedenunder. Og jeg lægger det ned på en tyk glasplade, fordi den er jeg sikker på er helt lige. Den er rigtig fin, men selve tolerancen på det, den kan du også finde i værkstedsmanualen. Så skal vi også tjekke, om gearvælgeraksen er blevet skæv. Det kan vi gøre på 2 måder. Den ene måde er, at vi kan tage den
på sneen her, og så se, om den er blevet skæv her. Se, om der er luft under. Det er der ikke. Og den anden måde, det er, at vi kan lægge den ned på en tyk glasplade. Og så kigge her med søgebladet. Det kan jeg gøre ved, at jeg lægger den ned ved glaspladen og presser hårdt ned i. Og så drejer jeg rundt, mens at jeg ser, om jeg kan få søgebladet ind under. Og hvis jeg kan det, så er den blevet skæv, og det er ikke så godt. Min gearaksel, den så heldigvis fin ud, så den lægger jeg til side, så den er klar til at komme i motoren igen. Så skal vi til at kigge på delene i gearkassen. Noget af det, jeg kigger på til at starte med, det er skiftegaflerne. Fordi de lever et hårdt liv, og de bliver nemt skæve, fordi de bliver rykket frem og tilbage hele tiden. Her der kan du se, at der er blevet slidmærker her inde på det grå, og så er der kommet en kant på her. Så jeg har prøvet at have sådan nogle her før, som også var skæve, hvor der kom metalspåner med olien, hvor vi fandt ud af, at det var dem her, som gav det. De her, de er slidte og er muligvis skæve, så dem skal jeg skifte. Nu kigger jeg på tandhjulene i gearkassen, og det jeg kigger efter, det er de her tapper, som låser ind i hinanden, når jeg skifter på gearkassen. Og der kigger jeg efter, om de er blevet slidte, eller de er blevet runde. Og det er de heldigvis ikke, så de er klar til at blive sat på igen. Nu er vi kommet til krumtappen, og den får vi sendt ind til renovering, hvor de skifter plejlstangen og lejet. Og så får vi den også afbalanceret. Og det får vi skiftet hvert år, fordi det er den, der får størst pres på, når vi ligger og kører. Og det er altid rart at starte på sæsonen på noget, man ved, som er ordentligt. Nu er vi ved at være ved noget af det sidste, jeg kigger på. Det er, at vi kigger på, hvad for nogle dele, jeg skal skifte ud, der sidder på de 2 motorblokke. De lejer, jeg skifter, det er dem, der sidder ved krumtappen og ved de 2 gearakser. Fordi det er dem, der har højst pres på. Så skifter jeg pakdåsen ud og alle pakningerne. Så er vi ved at være færdige. Men det jeg ikke får renoveret selv, det er krumtappen. Og så får jeg cylinderen hovedet. Det gør nogle professionelle for mig. Tak fordi I så med. Og hvis der er noget, vi kan gøre anderledes, eller hvis I har spørgsmål til noget, som jeg ikke har vist, så må I meget gerne skrive det ned i kommentarerne. Og jeg håber, I kommer og ser med en anden gang.